at Katrine Birkedal Friis og Diana Bengtsen man skal forestille sig et nedslidt arbejderkvarter, hvor hver fjerde beboer lever uden bad eller toilet i deres lejlighed. Et område, hvor brune værtshuse fylder gadebilledet, og hvor fabrikkerne lukker ned. Børnefamilier flytter til nye parcelhuskvarterer uden for hovedstaden, og tilbage på Amager efterlades pensionister, studerende og de borgere, der ikke har råd til at flytte ud. Sådan så Holmbladets gadekvarteret på Amager ud i 90'erne. Før byfornyelsen var gennemført, før boligpriserne eksploderede, før latten og kjakrøden erstattede cigaretten og elefantøllen. I 90'erne blev 16 mennesker dræbt på Amager. Næsten halvdelen af de drab, der er fundet sted i bydelen de sidste 25 år. En stor del, nærmere bestemt 11, fandt sted i kvarteret omkring Holmbladsgade. Og det kommer ikke bag på Øystein Leon Artsen, ekstern lektor i bæredygtig byudvikling fra RUC, der i 15 år har arbejdet med byfornyelse i Københavns Kommune. Kvarteret var i 90'erne scene for nogle af de blodige rockerkrige, der kørte i København. Bullshit havde base på Amager og lå i krig med ham. I dag ville vi kalde det bandeopgør. Det fyldte meget dengang, og hvor der er illegale penge, har man desværre altid lettere ved at gribe til våben. Urobetjent Preben Jørgensen, der har patruljeret gaderne tynde på Amager, husker også rockernes opgør som defineret for Amagers kriminalitetsstatistik i 90'erne. Rockergruppen Bullshit satte også sit præg på kriminaliteten på Amager. De frekventerende flittigt diverse værtshuse med adskillige voldsager i kølvandet. Rockerdrabene havde også en vis andel i drabsstatistikken på Amager, som var affødt af konkurrencen mellem Bullshit og Hele Sangens, og det var jo klart et spørgsmål om magt og markedsandel. Et råt kvarter, men rockerkrigen alene kan ikke forklare de 41 drab, der har ramt Amager i perioden 1992-2016. Amager har jo også tiltrukket flere drabsmænd af særlig karakter, som for eksempel Palle Sørensen, Konevoski, Femøren og sidst Amagermanden, forklarer Preben Jørgensen. Læs også, grafik få overblikket over de historiske mord på Amager. Amager var ikke alene tilholdssted for rockerne. Holmbladsgade kvarteret var præget af blandt andet Kofod skole, adskillige værtshuse, som mere eller mindre var styret af kriminelle, og bydelen tiltrak mere eller mindre lyssky elementer, herunder nogle ungdomsbander, som tog ejerskab på området, fortæller urobetjent Preben Jørgensen og tilføjer, generelt kan Holmbladsgade kvarteret godt betegnes som et råt miljø. Læs også webdoc om Danmarks drabligste rute, men også andre områder af Amager var i politiets søgelys i 90'erne. Sundholmen var også et område, der tiltrak skæve eksistenser, narkomaner, alkoholikere og hjemløse, og som i høj grad var en del af politiets faste kundekreds. Ligesom urbanplanen var en magnet for adskillige kriminelle elementer, siger Preben Jørgensen. Lorteøen fik sit øgenavn, området sprogede i mit jake opstået tilfældigt. Ser man på Amagers historie, har dele af øen ikke fået et nemt udgangspunkt. Tilbage i 1870'ernes udbygning var sundbyerne på Amager nemlig Københavns losseplads. Dagrenovation og menneskelige efterladenskaber til latrinkuglerne blev transporteret fra byen og ud på Amager, og den industri, der lugtede for grimt til indre by, blev også henvist til Amager. Sådan har DR kortlagt drab. DR's undersøgende databaseredaktion har ved at gennemgå tusindvis af artikler fundet og beskrevet 1338 drab begået i Danmark i perioden 1992-2016.
ved drab forstås episoder, hvor en person er død som følge af andre menneskers aktive voldshandling. Dette datasæt tager afsæt i den retsmedicinske definition og ikke den juridiske definition af drab. Medieomtalerne er valideret og krydstjekket med flere forskellige offentlige kilder, så ingen drab i databasen er baseret på mindre end 3 kilder. Dermed har DR's undersøgende databaseredaktionen skabt en unik database med flere end 28.000 forskellige, detaljerede oplysninger om 25 års drab. Læs mere om metoden her. Det var ikke et særligt attraktivt område. Det var præget af ildelugtende fabrikker, lossepladser og våde områder med insekter, der sværmede hver sommer. Da man åbner for omfattende bebyggelse af boliger for godt 150 år siden, er det altså primært Københavns mindre bemidlede arbejdere, som vælger at flytte derud, fortæller museumsinspektør for Amagermuseet, Christian Aagaard. Byfornyelse ændrer kvarteret. De første ejendomme, der bygges ved Holmbladsgade kvarteret, er små toværelseslejligheder, som arbejderne har råd til at bo i. Der er sket rigtig meget med København og Amager siden starten af 90'erne. Hvor København i 90'erne var affolket og på randen af fallit, har investeringer og byfornyelse vendt udviklingen markant. I København dræbes flest. København er med 224 drab uden konkurrence den mest drabelige by i Danmark, og med 41 drab er Amager den bydel, der i faktiske tal, er den mest drabelige. Kun byer som Aarhus, Odense og Aalborg overstiger Amagers drabstal, men kigger man på de tre byers bydele, og den geografiske spredning på drabene, står de ikke mål med Amagers 41 drab. Kun Nørrebro med 37 drab kommer i nærheden af den triste førsteplads, som Amager indtager. Holmbladsgade kvarteret og Amagerbro har haft store boligsociale indsatser de sidste 20 år. Det er en bred vifte af initiativer. Det er ikke et initiativ, man kan pille ud og sige, det er fantastisk. Det er viften af mange initiativer, der giver effekten. Det har været opgradering af Prags Boulevard, der er blevet prisbelønnet byrum. Det er etablering af 2 kulturhuse og ny gadebelysning, nye pladser, parker og byhaver. Og så har man lavet familiekurser, uddannelsesindsatser og sociale indsatser, fortæller Øystein Leonardsen. Beboerne mærker også, at kvarteret har ændret sig. Museumsinspektør Christian Aagaard bor selv i en sidegade til Holmbladsgade. Her er stadig et blandet mix af mennesker. Men når man går en tur ned ad Holmbladsgade fra den upolerede ende, hvor der er små industri og brune værtshuse, fornemmer man forandringen i forhold til den modsatte ende af gaden nede mod Amagerbrogade. Her er der caféer og en rigtig Vesterbro fornemmelse. Det er blevet meget mere mondænt. I og med Holmbladsgade kvarteret er byfornyet og har haft indsatser, så vælger flere familier at blive boende. Så sker der noget med kulturen, siger Øystein Leonardsen og uddyber, hvis der står 5 mennesker på en plads og virker truende, så vil du med dit barn i barnevognen skynde dig forbi, men hvis der sidder 100 mennesker på en plads og drikker kaffe, så virker de 5 mennesker ikke så truende, eller også smutter de, fordi kulturen ikke rigtig tillader at stå på pladsen og se skummel ud. Og udviklingen har været en succes, mener han. Hvorfor har det været en succes? Det siger næsten sig selv. Der er ingen, der bliver slået ihjel længere. Selvom antallet af drab på Amager er faldet støt siden 90'erne og byfornyelsen har givet vækst i boligpriserne og blandet beboersammensætningen betydeligt, har øen dog stadig sin andel af Københavns kriminalitet.
så sent som i 2017 indførte politiet visitationszone på store dele af Amager efter en skudepisode i netop Holmbladsgade. Læs også, politi indfører visitationszone på Amager efter skud.